Herre, vi takker dig for din nærhed. Vi takker dig, fordi at du er hos os. Du er kongen. Du er vores frelser. Du er Gud midt i blandt os. Herre, det er dit ønske at være midt i blandt dit folk. At bo i blandt dit folk. Og jeg takker dig, Herre, at vi i denne formiddag kan tjene dig i ånden, Herre. I Helligånden, i den genfødte ånd, som du har født ind i os som tror. Jeg beder om, at dem, som ikke kender dig på den måde, Herre, at de må blive betaget af dig, grebet af dig, få et dybt følt ønske om at følge dig. Fordi du er den, som giver håb, du er den, som giver frihed. Herre, lær os at udnytte det gunstige øjeblik, som dit ord siger, for dagene de er onde. Tak, at du giver os gunstige øjeblikke i vores liv. Du giver tidspunkter, hvor vi kan vælge at gå nye veje med dig. Veje, som vil bære frugt i vores liv. Herre, jeg beder om, at denne dag må blive et gunstigt øjeblik for os. Jeg beder om, at det må være en dag, hvor du taler til os. Herre, tak, at du allerede gør det. Og tak, at du skaber en længsel i os, Herre, efter mere. Efter at kende dig endnu bedre. Efter at se endnu mere af din storhed og din herlighed. Efter at tjene dig endnu mere og endnu stærkere. Jesus, jeg priser dig. Halleluja. Jeg synes, der kom sådan et momentum af Herrens nærhed på en så stærk måde, så man har bare lyst til at bare blive i det og prise Gud. Og tilbede ham, søge ham, længes efter mere af ham. Det er ånden i os, der gør det. Der længes efter mere end det, vi har oplevet, det vi har set endnu. Det er ånden, der rækker ud efter Jesus. Og nærmest former en bøn i vort indre, et skrig i vort indre. Jesus, mere af dig. Må vi se mere af din herlighed. Må vi opleve mere af dig. Må vort liv gøre en større forskel blandt mennesker. Palmesøndag handler om dette specielle øjeblik, hvor Gud han åbenbarer så meget af sig selv, og hvor han kalder os ind til et fællesskab. Det er et gunstigt øjeblik. Det er et øjeblik, hvor beslutninger kan tages, som måske ikke er så levende i morgen. Jeg oplever i hvert fald i min ånd en længsel efter mere af Jesus. Efter må på en endnu stærkere måde gøre en forskel. I går aftes, da jeg var færdig med at forberede mig, så jeg en udsendelse på TV2, som var sendt i torsdags, som hed Viktors hellige krig. Jeg ved ikke, om nogen af jer, der så den. Handler om en ung mand fra Aarhus, som er vokset op i et hjem, hvor faren var marketingchef og moren var sygeplejerske. Han gjorde som så mange andre
drenge, spillede fodbold og elskede det. På et tidspunkt bliver han mere indadvendt, så bruger mere tid på at spille computer. Møder på et tidspunkt nogle muslimske unge og kommer med i Grimhøjmoskeen i Aarhus. Og bliver grebet af det fællesskab. Bliver grebet af det budskab om noget, som er større end en selv. Og bliver bedraget af den slange, som Bent talte om før. Fordi hans liv ender op i en koranskole i Kairo, senere i Syrien, som Syriens kriger. Og ultimativt, bare et par år efter han er konverteret til islam, så ser han dette fantastiske, at paradiset det ligger lige foran ham ved at blive selvmordsbomber i Irak. Altså de fleste tænkende mennesker vil sige, at det er fuldstændig galt. Fuldstændig vildt. Men han var bare grebet af det her og ender i en irakisk militærlejr, hvor de trænger ind og udløser de her selvmordsbælter. Jeg vågnede i nat, så kunne ikke sove. Og lå faktisk og tænkte på det her. Jeg følte det næsten som en åndsmagt, der trængte ind på mig, og tænkte, bare de unge mennesker ikke bliver overrumplet af denne islam. Og jeg måtte stige ud af sengen, og jeg måtte råbe til Gud. Og det er sådan set det, jeg bærer med mig også i formiddag her. Den her længsel, det der råb efter, at Gud må gøre noget mere. Den er lidt fortvivlet at se vores land, vores nation af mennesker bare leve uden tro og uden håb. Og uden viden om, hvem Jesus er. Og det er ikke noget, som affører en bebrejdelse hos mig, fordi jeg giver bare et genklang på den ånd, som han har givet bolig i mig, som udtrykker en længsel efter noget mere. Og det tror jeg er Herren velbehageligt, at det kan formes som en bøn til ham. Og der tror jeg, at Gud gerne vil have os. Vi skal prøve at læse det her afsnit, der hører til Palmesøndag, og sige lidt om det. Vi kan lige læse det fra Lukas evangeliet, det 19. kapitel fra vers 28. Her, hvor jeg læser i dag, er fra Bibelen på hverdagsdansk. Der står en interessant ting, som ikke står i den autoriserede i starten efter opholdet hos Zacchaeus. Det læser man ikke om i den autoriserede i vers 28. Men sammenhængen, den viser os, at han havde været i Jericho. Han havde været og besøgt Zacchaeus umiddelbart før han går op til Jerusalem. Efter opholdet hos Zacchaeus fortsatte Jesus og hans følge vandringen op mod Jerusalem. Da de var i nærheden af landsbyerne Betfage og Betania, ved det bjerg, som hedder Olivenbjerget, kaldte han på 2 af sine disciple og sagde til dem, gå hen til den landsby, I ser foran jer. Når I kommer derhen, vil I finde et æselføl, som endnu ikke har været brugt som ridedyr. Det står bundet, men I skal løse det og bringe det herhen. Hvis nogen spørger jer, hvorfor I gør det, skal I bare sige, Herren har brug for det. De gik så derhen og fandt æselfølget, nøjagtigt som Jesus havde sagt. Da de var ved at løse følget, kom ejerne. Hvorfor løser I følget, råbte de. Herren har brug for det, svarede disciplene. Så fik de lov at tage følget. Og de førte det til Jesus. De lagde deres kapper over ryggen på det og hjalp ham op. Mens de gik afsted, bredte folket deres kapper ud på vejen foran Jesus. Og da de nærmede sig det sted, hvor vejen begynder at gå ned ad Olivenbjerget mod Jerusalem, begyndte hele følget af disciple at råbe højt af glæde og lovprise Gud for alle de under, de har set ham gøre. Velsignet er den konge, som nu kommer i Herrens navn.
Fred fra himlen og herlighed fra det højeste. Men nogle farisæere i folkemængden sagde til Jesus: Mester, sig dog til dine disciple, at de ikke må sige sådan noget. Jesus svarede: Hvis de tier, vil stenene råbe. Jesus græder over Jerusalems vantro. Og det er en overskrift, det var ikke med. Jesus var nu så tæt på Jerusalem, at han kunne se ud over hele byen. Der brast han i gråd og sagde: Gid du i dag kunne forstå, hvad der fører til fred. Men det er skjult for dine øjne. Det var ikke så længe, før dine fjender vil samle sig mod dig. De vil bygge en vold op omkring dig, omringe dig og presse imod dig fra alle sider. Nu laver jeg lige et lille ophold, før jeg læser videre i vers 44. Her profeterer Jesus om, hvad der kommer til at ske med Jerusalem, fordi de ikke agtede på deres besøgelsestid. Johannes han siger i starten af sit evangelium, at Jesus blev sendt til sine egne, til jøderne, men hans egne tog ikke imod ham. Jesus han, specielt her palmesøndag, opfylder nogle meget klare ting, som gjorde, at jøderne burde kunne se, hvem han var. Men de så det ikke. Men her, og så profeterer Jesus om, hvad der så kommer til at ske. De vil bygge en vold op omkring dig og omringe dig og presse imod dig fra alle sider. Nu læser jeg et lille stykke af historikeren Josefus' øjenvidneberetning om Jerusalems fald i år 70. Belejringen af Jerusalem var begyndt allerede i den tidlige fase af krigen. Men de romerske tropper var ikke i stand til at bryde igennem byens stærke forsvarsværker og havde bygget en permanent lejr uden for muren. De byggede en grav og en vold, der var lige så høj som bymuren, som omringede hele muren. En fuldstændig nøjagtig opfyldelse af det, Jesus havde sagt her palmesøndag. De vil bygge en vold op omkring dig, omringe dig og presse dig fra alle sider. De vil jævne dig med jorden og knuse dine indbyggere, fordi du ikke greb chancen, da Gud kom til dig. Her tales der om det gunstige øjeblik, om at gribe chancen, når Gud kommer til os. Senere gik Jesus ind på tempelpladsen og begyndte at jage de handlende ud. Han råbte til dem: Skriften siger, mit hus skal være et bønnens hus. Men I har gjort det til et tilholdssted for røvere. Hver dag underviste Jesus i templet, men ypperstepræsten, de skriftlærte og de øvrige jødiske ledere spekulerede på, hvordan de kunne få ham slået ihjel. Dog kunne de ikke finde nogen anledning til det, for folk stimlede sammen om ham og slugte hvert ord, han sagde. Jeg er taknemmelig over, at jeg 38 år efter, at jeg tog imod Jesus som min personlige frelser, stadigvæk kan have et dybt længsel efter ham og en kærlighed til ham. Jeg tror, det hænger sammen med, at jeg har besluttet mig, at mit liv skal bruges til at tjene Gud. Jeg har indrettet mit liv på det, først og fremmest, at det skal bruges til at tjene Gud. Jeg har oplevet mange perioder af mit liv, hvor tingene har været træls. Er det ikke sådan, man siger på jysk? Jeg er fra Fyn, jeg er fra Svendborg, men herover siger man, det er træls. Jeg har oplevet flere tidspunkter i mit liv, hvor jeg ønskede mig et andet sted hen, end jeg var. Men jeg kan sige, at efter 38 år er jeg stadigvæk bevaret i en dyb kærlighed til Jesus og en længsel efter at tjene ham. Og jeg kan mærke, at min ånd kan antændes til at længes efter ham. Det er ikke bare et beslutning, man tager med sin forstand, men når ånden, den genfødte ånd, presser på, og der er noget, som rykker herindefra, så er det vidunderligt. Fordi det ved du, det kan du ikke selv skabe, det kan du ikke selv etablere,
Men det er Jesus, der gør det i dit liv. Jeg vil tale om 2 områder her. Jeg vil tale om det profetiske i Jesu indtog i Jerusalem. Og så vil jeg tale til sidst om, hvad siger Herren til os i dag? Det første, det kan blive meget nørdet, så det skal jeg passe på, at det ikke bliver. Da Jesus trådte frem offentligt 3,5 år tidligere end den her beretning, det var ved Jordanfloden, hvor han kommer ned for at lade sig døbe af Johannes Døberen. Jeg vil allerførst sige, selvom der er mange ting, som er lidt nørdet omkring Palmesøndag og det profetiske ord, så behøves det ikke at betyde, at vi skal have tjek på alle de ting. Det, der er nok for os, det er blevet grebet af Jesus og ønsker at følge ham. Da jeg besluttede, at jeg ville følge, der var det ikke Jesus, jeg nævnte, det var Gud. For jeg har været ateist og troede ikke på ham, men han har åbenbaret sig for mig, så jeg besluttede, at jeg vil følge Gud og gøre, hvad han beder mig om at gøre, uanset hvad det indebærer. Jeg har ikke hørt evangeliet om Jesus. Jeg har ikke hørt om, at han led en stedfortrædende død for mig, men jeg havde taget en beslutning om at følge Gud. Det var så, på det plan lå min kundskab om Guds rige. Jeg vidste faktisk intet om det. Men jeg har oplevet en åbenbaring af Gud, og ville følge ham. Og det er nok. Så skal vi nok vokse ind i en dybere forståelse af, hvem han er. Når den tid kommer. For at vende tilbage til Jordanfloden. Dengang, at Jesus kommer. Hvordan var det nu? Han var det Johannes Døberens fætter, eller hvad var det? Ja, så de kendte jo hinanden. Men der ser Johannes noget i ånden. Der ser han ham ikke som hans fætter, der kommer, han som en slægtning, der kommer imod ham. Der kommer han gående, og så siger han, proklamerer han, se det Guds lam, som bærer verdens synd. Altså som starten på hans tjeneste, blev det skåret ud i pap for de mange mennesker, der var ved Jordanfloden. Fordi der var virkelig mange. Der var en vækkelse i Israel på det daværende tidspunkt. Der står alle Jerusalems indbyggere. Hele Judæa gik ud for at møde Johannes i ørkenen. Og nu kommer Jesus, og han råber, se det Guds lam, som bærer verdens synd. Lam i jødernes forståelse var noget, der blev brugt til at lægge på alteret, at blive slagtet og ofret til Gud. Se det Guds lam, som bærer verdens synd. Lige siden udfrielsen af Egypten, der havde jøderne holdt påsken, hvor de skulle tage dette her lam, som Gud havde forordnet, på den 10. dag i den første måned. Så skulle de have det gående til den 14. dag, og der skulle de slagte det. Der skulle de spise det, og der skulle de smøre blodet på dørstolperne. Og Johannes siger, ham der står der, han er det Guds lam, som bærer verdens synd. Jesus han rider ind i Jerusalem Palmesøndag den 10. dag i den første måned. Og bliver præsenteret for jøderne som det Guds lam, der bærer verdens synd. Og senere hen i påskeugen, som vi går ind i nu her, der skal vi se, at han blev slagtet den 14. dag. For at opfylde påskens budskab og blive hele verdens frelser og blive jødernes frelser. I teksten, vi læste her, så læser vi om, hvordan Jesus beder sine disciple om at hente et æselføl, som han kan sætte sig på. Og det er en opfyldelse af Zakarias profeti, hvor der står i kapitel 9 og vers 9. Jeg ved ikke, om du skal læse det. Ja.
Zakarias 9-9. Nå, det har jeg måske op her. Er det det? Ja, det er det da. Fedt. Fryd jer og råb af glæde, Jerusalems indbyggere. Se, jeres konge er på vej. Han kommer med retfærdighed og frelse. Og han er ydmyg og rider på et hanæsel. Det er et æselføl. Der burde alle klokker ringe. Særligt hos de skriftkloge. Særligt hos dem, der var allermest imod ham. Særligt hos dem, som kendte skrifterne. De burde tænke noget. I stedet for råber de, har de ikke hørt, hvad de råber efter dig? De tilbeder dig. Jamen hvis ikke de gør det, siger Jesus, så vil stenene gøre det. Altså, jeg kan næsten fornemme, at han er vred, når han henvender sig til farisæerne. Der burde vide bedre. I går i rette med mig om det, som allerede er profeteret. Det er en mærkelig tanke. Hvad hvis nu jøderne havde taget imod ham som kongen? Så, altså jeg ved ikke, du behøver ikke at give mig ret i det, jeg siger her. Så havde du og jeg nok aldrig levet. Så havde du og jeg nok aldrig blevet født. Og så havde du og jeg aldrig kunne fordele i det evige liv. Fordi så tror jeg, at 1000-årsriget var indtruffen efter den her begivenhed. Og så var verden blevet evangeliseret af jøderne. Og så var der ikke gået så lang tid, inden Gud havde skabt en ny himmel og en ny jord. Men nu er der kommet en parentes ind i historien, fordi jøderne afviste Jesus den her dag. Der står noget meget smukt i Sefanias' bog, kapitel 3, fra vers 14. Om kongen. Sefanias' bog, kapitel 3 og vers 14. Og til og med vers 17-18 stykker. Syng af glæde, Jerusalems indbyggere. Råb af fryd, Israels folk. Jeg glæd jer af hele jeres hjerte. Herren har fritaget jer for straffen og overvundet alle jeres fjender. Wow. Profetisk tale om Jesus, som bar vores straf på korset senere. Herren har fritaget jer for straffen og overvundet alle jeres fjender. Nu bor Herren, Israels konge, midt i blandt jer. Det er det, der får mig til at sige, at Guds længsel er at bo midt i blandt sit folk. Og han kommer her igen og igen, når vi samles i hans navn. Vi taler om, at Herren er her. Herrens nærvær er her. Det er det. Han er her ved sin hellige ånd, for han ønsker at bo i blandt sit folk. Han ønsker at være os nær. Sefanias udtrykker det på en skøn måde. Nu bor Herren, Israels konge, midt i blandt jer. Aldrig mere skal I frygte noget ondt. Den dag vil man sige til Jerusalems indbygger, frygt ikke, opgiv ikke modet. Herren, jeres Gud, bor midt i blandt jer. Her burde de se, det er Gud selv, der rider ind. Det er Gud selv. Herren, jeres Gud, bor midt i blandt jer. Han er jeres mægtige frelser. Det får sin opfyldelse ved Jesu genkomst, når han kommer på oliebjerget i herlighed. Temmelig sikkert snart. Han elsker jer og glæder sig over jer. Han fornyer jer med sin kærlighed. Han synger af glæde over jer som på højtidsdagene. Der er fest over det her. Der er fest over Guds profeti. Han ønsker at være og bo i blandt sit folk. Han ønsker at glæde sig og fylde os med sin kærlighed,
som på højtidsdagene. I den traditionelle oversættelse står der på, som på festens dag. Jeg glemmer aldrig Anders Ove, at han talte over det ord her, og han nærmest dansede rundt og talte om, hvordan Gud han fryder sig over os. Gud han ønsker det her intime forhold til dig og mig, hvor vi kan danse med ham. Det kunne vi godt trænge til os danskere. Og danse noget mere, råbe noget mere og være lidt mere begejstret over det, som Gud har gjort for os. Kongen rider ind. Jesus kom som konge. Han kom som Guds lam. Han kom som konge. Han er begge dele. Han er begge dele. Vi læste, at senere gik Jesus ind på tempelpladsen og begyndte at jage de handlende ud. Han råbte til dem, skriften siger, mit hus skal være et bønnens hus, men I har gjort det til et tilholdssted for røvere. En gang tidligere i starten af Jesu tjeneste havde han gået ind og med sådan en pisk, en svøbe, og så havde han væltet vekselerende sporer og duekrammerne sporer. Han er fuldstændig smadret det, der var, som en anden Hells Angels rocker. Men det han siger, og det som egentlig blev et budskab til mig her i dag, det var, hvis I havde brugt det her sted på rette vis, så havde I måske også erkendt, hvem jeg var, da jeg red ind i Jerusalem. Og der kommer det frem til os. Menigheden, Guds hus, skal være et bønnens hus. Det skal være et sted, hvor vi søger ham. Fordi vi ved ikke rigtigt, hvad Gud vil. Vi ved, at han vil frelse mennesker, og han ved, at han vil frelse os. Men vi kan ikke være ubekymrede, fordi at som Guds folk vil vi altid leve i det her. Hvad vil Gud? Ingen har fuld klarhed over det, hvad han vil. Han har forordnet det sådan, at vi må søge ham. Vi må søge ham i hans hus. Her fik Jesus nok forklaringen på, hvorfor de ikke kunne tage imod ham, da han kom. Jeg skal lige se. Jeg går tilbage til vers 44 i min tekst. De vil jævne dig med jorden og knuse dine indbyggere, fordi du ikke greb chancen, da Gud kom til dig. Der er et gunstigt øjeblik, sagde jeg fra starten. Der er et gunstigt øjeblik for kirken, for menigheden. Der er et gunstigt øjeblik for dig i dit liv. Det har du ansvar for. Det område har du ansvar for. Men vær opmærksom, når kongen rider ind. Vær opmærksom, når Herren er iblandt os med sin nærhed. Om han ikke taler til dig og åbenbarer sig for dig, så lad den her længsel, eller den her ånd, som er i dig, udtrykke en bøn til Gud, om må være der, hvor han ønsker, du skal være. Jesus han sagde, bed du i dag. Ordet i dag, det hentyder til en helt specifik og bestemt dag. Så han siger, giv du i dag. Hvorfor kan du i dag ikke forstå? Og årsagen er, at hvis du går ind i Daniels bog, kapitel 9, fra vers 24 til 27, så læser du et profetisk billede af resten af Israels historie. Og det starter med en befaling om Jerusalems genopbyggelse. Og det læser vi om i Nehemias bog, kapitel 2. Om at Nehemias får lov til af kongen, Artaxerxes,
at tage til Jerusalem og genopbygge Jerusalems mure. Fra den dag, der kan man ved at læse Daniel, det kan du gøre derhjemme, kapitel 9 til vers, rent matematisk regne sig frem til Palmesøndag, hvor Jesus rider ind i Jerusalem. Det var for de nørdede.